opmærksomhedskrævende. Hvad fuck er der galt med dit ansigt? Næste gang de ser mig i byen, så vil de slå mig ned. En abe. Du er sort. Pas nu på, at du ikke tager mere på. Arabersvin. Grim. Din beskidte luder. Din mor skulle have slugt. Jeg har tilbage i starten af min influencerkarriere modtaget rigtig meget hate. Det stillede rigtig meget af, men der har været en del. Folk er hurtigt sådan, han er sådan en uansvarlig type, eller han er sådan en, der ikke har noget at køre i sit liv. Så han sidder og laver videoer på internettet. Jeg har næsten ikke lyst til at sige, at det påvirker mig, men det gør det jo nok inderst inde. Det ramte mig virkelig hårdt i starten, fordi hvorfor skulle folk sige sådan om mig? Og jeg har altid haft ligesom en eller anden drøm om at underholde folk, eller få folk til at grine. Min største succes hidtil er helt klart, når kvinder de roser mig for det stykke arbejde, jeg laver på sociale medier, og fortæller mig, at det faktisk gør en rigtig stor forskel. Husk at være consistent og arbejde for dit craft. Bare gør det. Fordi der vil altid være nogen, der ikke kan lide det. Ha' det sjovt med det. Jeg hedder Ridvan Said. Jeg er founderen af UGC-platform Affiliate Network. Vi forbinder creators og brands. Vores formål er at belønne og anerkende creators for deres kreativitet, og det er derfor, vi har skabt denne platform. Nemlig for at gøre op med den manglende anerkendelse. Vores mission er at hjælpe dig med at forfølge din drøm og leve af din passion.